Hej med dig. Hej, Axel. Hej. Synes du ikke, det er lidt creepy, at to voksne mænd tager en masse små drenge uden hytte for at lege? Okay, drenge. Velkommen til første udfordring. En rigtig mand besidder råstyrke. Kom nu, drenge! Tag dig af! En rigtig mand skal have stamina. Skal du med? Hvad skal vi? Er det koldt, hva'? Er det koldt? Bøsse! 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 Kom. Det er sammen.